Visuel Gymnasium i Horsens er en uddannelse, hvor man bliver knaldhamrende god til de visuelle fag, som design, kunst, arkitektur, fotografi, film, modedesign osv. Altså, vi går på et helt normalt gymnasie, hvor vi så om morgenen, mandag og onsdag, har noget morgenundervisning, næsten ligesom Sports College, hvor vi får undervisning i tegning eller design eller tekstil. Modeillustrationer har vi også lige haft om, og så har vi nogle weekender, hvor vi også har om et emne. Det kan være for eksempel arkitektur eller typografi, som vi lige har haft. Og det er selvfølgelig rigtig spændende, på trods af, at man selvfølgelig har lektieaflevering oveni, men det er super fedt alligevel at komme op og arbejde med noget, man rigtig godt kan lide. Der er lige også nogle små runde, eller det ved jeg ikke, det kommer an på, hvad det tænker. Om de skal have sådan nogle lamper, eller om de skal have sådan nogle net, som de har. Det jeg tenker litt på, det er at jeg må gjerne komme med, når jeg har noen ideer, så må det ned på papiret. Fordi hvis ikke, så er det svært for meg å se det. Så når man selger og forklarer en idé, så er det viktig at tegningen i seg selv forteller konseptene, og ikke at jeg må fortelle det selv. Jeg har valgt å gå på Visuel Gymnasium, fordi jeg synes, det er riktig fedt å tegne. Det er noe jeg stort sett alltid har kunnet finne noget tryghed i at bare sidde og tegne for mig selv, eller hygge mig med det, eller nu har jeg skulle på billedskole i flere år på Horsens Kunstmuseum, hvor jeg har udfordret mig selv både personligt, og det har bare været en fed oplevelse for mig at tegne. Vi oplever, at de elever, vi har på Visuel Gymnasium, at de er ret langt i deres identitetsdannelse. De arbejder helt naturligt med deres dannelse, fordi de bliver udfordret individuelt. De lægger deres ting frem, de lægger personlighed i det, og det betyder også, at de lægger kurs ud. Det betyder, at de får sådan en robusthed, fordi de er vant til at præsentere sig selv, de er vant til at inddrage sig selv, og de er vant til at reflektere over, hvilken rolle de har, hvilken rolle deres faglighed har. Vi oplever, at rigtig mange af vores elever på gymnasiet, de er gode til at redegøre, de er gode til at referere, de tilegner sig viden. Men det, der er rigtig, rigtig svært, og som vi oplever, at vores elever på Visuel Gymnasium har en fordel i, det er at anvende deres ting, fordi de anvender tingene hele tiden. De sidder med tingene foran sig, de bruger tingene, og det gør også, at de er vant til at skabe. De skaber noget nyt, og det at kunne skabe den evne, den kan de bære med over i dansk, de kan bære med over i historie, med over i matematik, fordi de har prøvet, de har knækket koden omkring det, at anvende viden og skabe noget nyt. Det her er var afslutningen på første års, hvor vi simpelthen tog i et showroom her ved Verpan Lightning, som har Werner Penzer. Og så sidder de så og tegner lamperne. Ja. De brugte halvdelen af tiden på at arbejde med de refleksioner og sådan noget, som jo er i nogle af de her ting. Og den sidste del af forløbet derude, der skulle de så redesigne deres indtryk for dagen. Okay. Det er nogle svære lamper at tegne, var. Men når man sidder, er rigtig svære. De har sikkert haft lang tid til det også, ikke? Men når man sidder og kigger på sådan en lampe, så ser man lige pludselig på en helt, og man ser dybden i den, og man ser den på en helt anden måde. Man ser, hvor kompleks den i virkeligheden er, og får øje på noget helt andet, når man tegner, end når man bare lige ser går forbi. Og det er jo det, hvis man ser på kompleksiteten af nogle af Werner Panthers lamper med 150 sølvkugler, eller hvad det nu ligner. Ja. Det er jo klart, de refleksioner skal man jo undersøge. Man kan ikke forestille sig, hvordan man skal tegne. Jeg tror, så man er nødt til at... En lampe med dybde, ikke? Det er jo ret underligt. Og det er så nogen, der skitser, hvor de sidder op og... Fabulerer. Ja. Men de skitserer rumligt, det synes jeg er ret fint. Og så er man gået over til at give dem en plasticitet. I computerprogram. Ja. Simpelthen starte forfra, det er ikke de samme lamper, men det er rigtigt på et tidspunkt, så fik I mulighed for at låne en 3D-printer, og selvfølgelig skulle de så. Men det er også meget fint at kunne se, at man kan veksle mellem medier. At man kan have skitsen, og så kan man gå over og tegne et computerprogram, ja. Så kan man bygge noget. Ikke? Ja. Så skitsen er ikke nødvendigvis det færdige og det endelige produkt. Ja. Men også så de kan flekse mellem de her forskellige ting og tage det sådan naturligt. Det er nemlig godt. Fordi der er mange, de sidder fast, så vil de kunne arbejde i computeren, eller de... Vi kunne tage en heste, eller altså, de skal jo have bredden. Det oplever vi som en meget stor høle, at man kan enten det ene eller det andet, og det kender man også godt selv. Man skal sådan en gang udfordre sig selv lidt, og så opdager man jo, at et eller andet program kan tilføje noget helt nyt, eller en helt ny måde at gøre det på.
Det er sådan en helt enkel håndskitse. Ja. Med meget forskellige rumligheder. Det store rum og så det her lille... Der er jo skala på, for der er mennesker og træer. Er det et konkret sted, I har været? Det er... eleven har arbejdet med en renovering, deres forslag til en renovering af Andreas Stenbergs plads, som ligger foran i Horsens. Ja. Hvor kommunen, og det er jo en af de der ude i huset projekter, hvor kommunen siger, vi vil gerne høre jeres mening. Ting kan ikke nødvendigvis lade sig gøre, bare fordi det er unge mennesker, der tegner den, men det er jo frisk at få budene. Det er det. Ej, er det også der? Det er også der. Der har vi eleverne, som har foreslået, at pladsen skulle dækkes med, eller der i et grid skulle stilles 35 meter høje. Og bygget en model af det? Og bygget en model, ja. Der har vi så de her pinde, der står op, og vi har snakket om det, og der er også nogen, der siger, at det er lidt ligesom Tate Modern i London. Jeg tror, at det, I giver eleverne her, det er et sprog, som er rigtig vigtigt. Fordi det er nogle gange sådan, at sidder man i en gruppe og skal løse et problem, eller har en opgave, man skal finde frem til i fællesskab, så er det altid den, der tager blyanten, som har magten i den sammenhæng. For så kan man skitsere et overblik, en vej frem, en tråd igennem det hele. Og der bliver altid kigget på den streg. Den har en værdi. Og det sprog, synes jeg, er ret vigtigt, ret undervurderet i vores samfund. Det synes jeg simpelthen er så godt, at I giver dem evnen og muligheden for at evne til og muligheden for at bruge det. Det allerfedeste ved at kunne tegne, det er, at man kan få alle de skøre idéer, der er inde i hovedet, ned på papiret og vise dem til andre. Og det glemte jeg lidt, da jeg gik i gymnasiet selv. Der fandtes ikke noget visuelt gymnasium. Jeg glemte at tegne, og det kunne jeg virkelig se, da jeg så begyndte igen. For da det pludselig gik op for mig efter 3 år i gymnasiet, jeg ville sgu gerne være designer. Jeg ville gerne have en kreativ uddannelse og arbejde kreativt resten af mit liv. Og derfor så var det vigtigt for mig at komme i gang igen. Jeg tog på højskole, men hvis jeg lige kunne trække tiden 3 år tilbage og starte forfra i gymnasiet, så vil jeg 100% gøre det for at få 3 år med hardcore, visuel, kreativ uddannelse, samtidig med at have en fed, de fede år, man har i gymnasiet.